Det er normalt ikke pelsjakker, der varmer yngre kvinder. Der har udviklet sig en antagelse om, at pels er for ældre kvinder, og det vil vi gerne gøre lidt op med. På en regnvåd januaraften dannede restaurant Signatur ved Kongens Nytorv rammen om første del af en ny fortælling. En fortælling om, at pels også er for unge, og ikke behøver at være rasende dyrt. Så vi prøver at tiltrække nogle lidt yngre mennesker og nogle lidt yngre kvinder især til at ville afprøve det her med at købe pels. Det er kvinder i alderen 20-45 år, Copenhagen Fur vil nå ud til. For at teste strategien er der nu indledt et samarbejde med butikkerne Trois Pommes samt Kløver Lundberg. I første omgang skal de sælge 100 pelse til en pris på mellem 17 og 30.000 kroner. Før har vi jo kun kunne sælge til de fine madammer, der tager det på om søndagen eller i kirken eller når de skal i teater. Så jeg synes det er vildt spændende, at det kommer ind i modebranchen og tøjbranchen også. Den er blevet kortere på ærmerne, den er blevet ikke med store skulder, kæmpe krav. Vi har prøvet at nedtone dem lidt, og det synes jeg, vi har fået en masse godt ud af. Og det her er jo kun starten, kan man sige. Lederen af Copenhagen Studio er meget tilfreds med samarbejdsaftalen. Vi betragter begge butikker som innovative på hver deres område. Kløver Lundberg inden for pelsverden og Trois Pommes inden for modeverden. Muligheden for at ramme den yngre målgruppe er til stede, for pels er oppe i tiden. Det er ikke længere et spørgsmål om der var pels på catwalken hos den enkelte designer. Det er mere et spørgsmål om, hvordan den så ud. Hvis målgruppen reagerer positivt på det danske marked, vil Copenhagen Fur udvikle strategien og på sigt forsøge at brede den ud i hele Europa.